Så er vi nået til fjerdagen. I dag skulle turen egentlig have gået op på Galdhøpiggen. Vi ligger derop, men det er en lang dag, så det gør vi ikke. Vi går en variant, der går over Tværåbræen, og så kører vi over noget, der hedder Vakkerbandet. Så bliver det flot nedkørsel til Lejresbu. Så det er oppe i dalen, oppe i skyerne til venstre, højre, den anden venstre, højre. Og så er det bare op der, og så ned til Lejresbu, det bliver lækkert. Det bliver fint. Endnu en fin dag, godt med skyer, lige som vi vil have det. Det kan være. Så sidder vi på en bræ og venter på, at det klarer op. Vi skal derop lige nu, hvor Vakkerbandet ligger. Og vi sidder bare og venter på, at den her sky den lige ruller forbi. Og så er der bare solskin og solstråler og sne til os. Og den bedste bratte nedgang til... hvad fanden er det, vi skal hen? Nå jo. Næste hytte. Så er vi simpelthen nede i Visdalen igen, efter at have forsøgt at komme over. Først Vakkerbandet, men det var helt umuligt at finde i nedkørsel. Og så blev vejret ligesom bare dårligt, og så endte med at bale ned ad Bukkehulsbræen. Nu er vi tilbage ved den kvistede løjpe cirka, nu skal vi bare til Lejresbu så hurtigt som muligt. Og nu er aftensmaden. Så snutur i tog for alle pengene. Ja, det er super. Er der smil tilbage, altså, eller hvad? Er der lidt smil tilbage? Ja, lige det. Nå, det er nok. Lige de sidste 100 meter. Der skulle være i mål.